Vejen Boligforening har købt Jehovas Vidners tidligere rigssal. Kom med indenfor og se, hvad boligforeningen har af planer. Ja, vi har jo investeret i den her bygning, fordi at vi gerne vil have et aktiv for beboerne, som kan bruges til mange forskellige ting. Ideen er, at vi på vores repræsentantskabsmøde her sidst i maj, der vil vi nedsætte et aktivitetsudvalg, som består af to af hovedbestyrelsens medlemmer, vores forretningsfører Peter Skovsen, men også tre repræsentantskabsmedlemmer, som kommer ud fra de forskellige afdelingsområder, som kan være med til at komme med input til, jamen, hvad kan det bruges til, for der er jo uendelige muligheder. Det er næsten kun fantasien, som sætter grænser her. Det vi ser her, det er så den store sal, hvor når man kigger på bygningen udefra, så kan man ikke rigtig forestille sig, hvor stort det egentlig er. Men herinde, der forestiller vi os, at der i hvert fald er plads til en 800 mennesker. Og det giver os nogle muligheder, når vi skal afholde arrangementer, eller når beboerne de ønsker at afholde arrangementer, at vi har plads til mange mennesker. Og det har været efterspurgt. Så vi er rigtig glade for, at vi endelig har fået det her lokale. Og det er det her lokale, der før var rigssal, hvor, som Peter snakker om, at der var stolerækker, hvor man kiggede op på scenen. Ja, op på podiet og sådan noget. Ja, det er den tidligere rigssal. Så, og altså, som vi kan se lokalt lige nu, så er der tæpper og forskellige ting. Og der skal selvfølgelig laves noget herinde, men som Merete også sagde, det er noget, vi gerne vil have nogle professionelle til at kigge på, så vi får de optimale forhold herinde. Jamen, det som er en af planerne, det er for eksempel, hvis nu at beboerne de mangler et sted for at holde deres 50-års fødselsdag, så vil det være muligt. Jeg tænker også, at vi i fællesskab skal knytte afdelingen bedre sammen. Det kan være, at vi holder måske en sommerfest heroppe. Det kan være, at der skal afholdes noget julebanko, hvor beboerne de kan. Så det er vigtigt for os, at vi rammer en bred målgruppe, og alle vores beboere bliver en del af det her hus. Men vi forventer rent faktisk, at vi inden sommerferien kan have et åbent hus arrangement for vores beboere, sådan så de kan komme op og se, jamen, hvad er det egentlig, vi har købt, og som også kan være hjælp med at inspirere til, jamen, hvad kan det bruges til. Fordi vi håber jo på, at den kan summe liv dagen lang. Det kan jo være mange ting, som jamen, det kan være strikkeklub, det kan være kortspil, det kan være morgenkaffe. Det kan som måden også være, at det er nogen, der måske gerne vil spise sammen, lave noget mad sammen, eller få hentet noget mad, og man spiser sammen. Men også, som René siger, at man har mulighed for at holde sin feste heroppe. Eller, ja. Og René, hvordan har reaktionerne været fra din nabo? Jeg går ud fra, at du bor her i afdelingen. Ja. Jamen, de har været positive. Altså, vi har fået mange positive tilkendegivelser, hvor flere beboere de har givet udtryk for, at de måske har manglet et sted, hvor man kunne mødes og for at holde en fest og sådan noget. Vi har haft afdelingsmøder her på det seneste, og hvor, når vi har fortalt om huset her, jamen, der har været virkelig positive reaktioner på det. Så det er vi glade for, at vi har taget en beslutning at købe det her hus. Der har været mange, der har spurgt om, hvordan og hvis man finansierer det, og hvad skulle det være i lejeindtægt og sådan noget. Så prøver at sige, jamen vi regner egentlig med at kunne få det finansieret via tilskud fra diskussionsfonden, så er man jo meget mere aktiv omkring, hvad man kunne finde på at få lavet. Og det tror bestyrelsen også er en rigtig, rigtig god idé for at være et aktiv for Vejen Boligforening. Men vi havde faktisk et aktivitetshus på banen her om bagved i forbindelse med renoveringsplan, som kom til at beløbe sig på den anden side 2 millioner kroner. Så det kunne jo godt være, at det var det niveau, man skulle overveje at lægge sig på.